Kære alle, på skolerne i Glostrup har vi valgt at administrere samtlige Chromebooks, både for lærere, ledere og elever. Alle Chromebooks starter op på en side, der ser cirka således ud, og i denne her video vil vi vise kort, hvordan vi har stilliseret hele vores læringsmiljø, så det er let at være enten ansat eller elev på vores skoler. Sikkerheden på vores Chromebooks er sat op således, at man logger ind med OS2-faktor via YubiKey eller mobil som tofaktorverificering. Og det betyder, at når man er logget ind, som jeg er her, så kan jeg trykke på Aula, og så ryger jeg direkte på Aula uden at skrive noget som helst, og jeg kan tilmed gå i sikre filer her og gå ind uden at skulle skrive noget, fordi at jeg er verificeret med min tofaktorløsning på fronten af min Chromebook. Når man står her og skal finde tilbage igen til den side, som vi var på før, så er der to måder, man kan gøre det på. Man kan enten klikke herop på huset, således, så ryger man tilbage, og hvis man står et andet sted her, så den anden mulighed, vi har lavet, det er, at man kan også gå ind og trykke på en ny fane, så ryger man også tilbage på siden. Så på den måde er det nemt for både lærere, elever og ledere at finde rundt i vores digitaliseringslæringsmiljø her. Udover at have lavet det her overblik her, så har vi også søgt at skabe et overblik over de digitale læremidler, vi har abonnement på skolerne i Glostrup. Når man enten er erfaren lærer på en skole eller er nyansat på en lærer på en skole, så kan det være svært at have overblik over, hvilke digitale abonnementer råder man egentlig over, hvad har vi abonnement på. Og det har vi søgt at ordne her under fag. For det første så har vi lagt værktøjsprogrammerne op her, SkoleTube er et af dem, og bemærk, når jeg klikker her, så ryger jeg direkte ind på SkoleTube, jeg er logget på og kan gå direkte i gang med at bruge nogle af SkoleTubes fantastiske programmer. Hvis jeg går tilbage igen her, så har vi så for eksempel under dansk, hvis jeg klikker på Alinea, så ryger jeg ind direkte ind på Alinea under dansk, og så kan jeg vælge det klassetrin, som jeg nu vil have, jeg skal arbejde med, og gå ind under det. Og så har vi også gjort det sådan, at er man for eksempel historielærer, og går ned under faget historie, så kan man klikke på koncentrat, og bemærk, det hedder koncentrat 7. til 10. klasse her, og 7. til 10. klasse her. Men her er det lavet som dybe links, så som historielærer, der ryger man direkte ind på historieområdet her, og som samfundsfagslærer, så ryger man direkte ind i det, der er rubriceret som noget, der retter sig direkte til samfundsfag. Så på den måde har vi søgt at gøre det så let tilgængeligt for de enkelte faglærer, så det er nemt og overskueligt at gå til i den daglige undervisning. Udover at forenkle tilgangen for lærerne til både de digitale programmer, man arbejder med, og de digitale platforme, vi abonnerer på, så har vi også gjort det samme for eleverne. Og for at lærerne kan vide, hvordan elevernes maskiner starter op, så har vi lagt starttiden for eleverne ind på lærernes side. Så når de klikker her, så kan de se, at sådan her starter alle elevers Chromebooks op på alle klasser på alle skoler i Glostrup. Og det vil sige, at lærerne nemt kan få et overblik over, at de siger, en elev siger, at vi skal arbejde med Camp Ord i dag, og eleveren siger, at ja, det kan jeg ikke lige finde ud af. Så kan læreren ved at sætte sin Chromebook til tavlen ind i klassen, få elevens side frem og sige, kære elev, det er her, du skal logge ind, det er her, vi skal arbejde i dag. Så på den måde gør vi det også let for eleverne, og det stiliserer elevernes tilgang til alle de programmer, vi bruger. Og vi har så også lagt IT-vejledningen frem. Vi laver har en fælles IT-vejlederside her, som er endnu en hjemmeside, vi har lavet, hvor der ligger vejledninger til, hvordan vi arbejder med Chromebooks, hvordan vi arbejder med vores IA-tavler osv. rundt på skolen, hvordan Googles kontorpark er bygget op, og sådan noget. Der ligger vejledninger, både skrevne og videovejledninger, som både lærere og elever kan gå til direkte inden for opstartstiden på deres Chromebooks.